Hej med dig. Velkommen til Kvickly Varde. Kom med ind og se, hvad der er sket de sidste par år. Jeg ved godt, det kan lyde som en kliché, men i Kvickly Varde, der går vi altid på arbejde for at gøre det bedre end i går. Vi lytter altid til vores kunder. Og hvis ikke allerede har opdaget det, så har vi købt 150 nye kundevogne, så der er ingen undskyldning længere for ikke at fylde vognen. I Kvickly Varde vil vi gerne være byens foretrukne indkøbssted for børnefamilier. Derfor har vi investeret i at gøre varehuset mere attraktivt. Vi har varer på hylderne. Vidste du godt, at vi er en af landets bedste kvicklier til at have varer på hylderne, og derfor vil du sjældent opleve udsolgte situationer hos os. Kundetilfredshed betyder alt for os. Derfor gennemgår vi den også hver morgen. Også her er vi en af de bedste i landet. Var du klar over, at jeg har 120 kollegaer? Og selvom vi er mange forskellige generationer her i Kvickly, trives vi alle sammen super godt sammen. Vi er blandt andet en af Vardes største unge arbejdsplads, og har en masse ansatte mellem 13 og 14 år, som har deres første arbejde her ved os, som vi er super stolte af at have. Vi har fået en ny legetøjsafdeling med Active Floor, så sæt børnene af og lad dem udforske, hvad Active Floor kan. I Kvickly Varde har vi 8 servicebud, man skal efterleve for at være ansat. Det sikrer, at vi yder den bedste kundeservice hver dag. I Kvickly Varde smider vi meget få varer ud. Vi har samarbejdet med Too Good To Go, bosteder, der kommer og henter vores restvarer, og Stop Spild Lokal Varde, som vi også samarbejder med. Det gør, at meget få varer havner i vores skraldespande. Dem, der gør, bliver sorteret en til en. Vi er byens varehus, med alt samlet under et tag. Blomster, bager, bistro, slagter og delikatesse, samt byens største udvalg af food og non-food varer. Vi glæder os til at se dig.